Hej alle sammen, vi vil gerne lave en fodboldvideo, og det skal være på trampolin, og i dag er det kun mig, men vi har en særlig gæst med. Det er ham der. Vent for kameraet. Bare kom og sæt der. Han hedder Tobias, og han er min fætter. Så han skal være med til at spille lidt fodbold. Ja. Bare sæt godt, Tobias. Okay, tak. Ja, så vi vil gerne spille noget fodbold. Har du noget at sige, Tobias? Ja, jeg glæder mig. Det gør jeg mig også. Okay, nu vil jeg lave satsespar. Og nu skal I stemme. Sats 1, det er mig nu. Og sats 2, det bliver Tobias lige om lidt. Så nu skal jeg lave satse. Så Tobias, så lige pas på, at jeg rammer kameraet. Hvad for en vej skal jeg styre? Jeg styrer den her vej. Ups. Ja. Jeg kommer så til at styre den på nettet over til vores nabo. Ups! Husk nu at stemme på mig. I ved godt, at jeg er den bedste til at lave sakse. Nå, sådan laver man sakse. Okay, du er også lige det bedste, men jeg kan lave det bedre. Nu vil vi gerne skyde begge to på målet. Det der mål der. Så det bliver rigtig fedt. Ja. Så vi skifter sådan lige lidt til at skyde. Ja. Så jeg glæder jer. Ja, Det bliver gode at skyde. det gør det. Godt.